Ramte jeg dig med den? Nej. Ramte jeg det? Ja. Det er min ven. Hvad? Ej, der er en fra vores klasse, der hedder Alfred, han er fucking mange. Der er en, der hedder Alfred fra min klasse. Jeg vandt igen P82. Ja, det er klart. Ja. Ja. Det tror jeg, hvis det er godt. Ej, det er fordi, jeg er blevet lidt bedre end ham her. Men han har været meget bedre end mig. Ham her passer på. Oh my god, så... Du er for noob, du. Er jeg noob? Nej, men du bruger hele tiden den der søvns. Det er Jeg pisse. elsker at bruge det. Det er da fucking dejligt. Okay. Fuck no way. Wow, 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 wow. Man, no. What? What? What the fuck is going on, man? Har du det der? Ej, hvor er det dårligt drøm. Nej! Jo. Fuck! Jeg er ikke ved. Nej, han er faktisk... Nej, jeg er ikke. Ej, nej. Jeg smadrer lige med en PvP-sådan noget. Den er pisse. Okay. Så er jeg brugt ned, din lille homo. Ej, nej. Tromstilsked. Jo. Det var godt, du kunne join. Du skal kraftedeme med at tage min manufluer. Ja. Du ved godt, bøsser faktisk kan være meget stærke. Ham der Gustav, ikke? Ham der Gustav. Ham der diva bøssen, ikke?
Han er fucking stærk. Vil vi ikke have lidt Gustav? Ej, lad være! Ej, jeg lyver her. Hvorfor? Fordi jeg vil spille et andet map. Hvad vil du spille? Et andet map. Okay, fint nok ses. Nå? Så du ikke gad at spille mere? Jo, men jeg vil godt Skype. Men jeg inviterer dig bare op. Nå, jeg troede lige, du sagde, du ikke gad at spille mere. Nej, jeg vil bare spille et andet map. Nå ja, jamen så vinder jeg bare igen. Nå. Det lyder sgu meget grineren. Robin han synes, det der farming simulator er fucking kedeligt. Jeg må indrømme, jeg synes ikke, det er det sjoveste at spille, men jeg synes, det er grineren nok. Og hvorfor skal du... Fordi du bad mig om det. Og hallo... Og hvorfor skal du sige det, P? Hvorfor skal du gøre mig nederen tilstand? Okay, den her. Ja, men alligevel det er nederen, at P'en skal rende rundt og sige det. Men... Hvad? Det kan jeg godt lide. Hey. Ej, din smukke. Ej, jeg skal spise. Okay, farvel. Nu er det farmor. Hej. Men prøv at beherske Farvel. Ses, P. Jeg møder bare mig selv. Okay. Hvad så, bror? Wulu. Hvad laver du? Er du i gang med at optage lige nu? Jeg glæder mig til at se din video. Hvad? Nej. Hvad? Hvad? Ja, det kan godt være irriterende. Jeg skal lige se den her video. Har du spist? Jeg fik lov til at spise ude på værelset. Luksus. Så invite du mig lige, ikke? Ja. Mom. Mom.